Prøv lige at se de torps. De misser alle sammen. Godt teamwork der, mand. Pas på, der ligger to heavy skib hernede. Cleveland og New York. Kan de ramme dig eller se dig? Nice. Bare bliv ved. Der er free kill der. 100 hitpoints tilbage. Jeg redder lige vores krydser her. Du har et battleship lige bagved dig, pas på, du ikke spærrer for ham. Det gjorde du så. Nå du rundt. Nice. Har de deres Atlanta? Nej, den er væk. Nice. Nej, der er battleships her. Masser af battleships. Jeg ved ikke lige, hvor den sidste Kiev den er. Eller... Nej, det er...
Ja, men han kan godt være noget helt op nord på efterhånden. Han er op nordpå den der destroyer. We've destroyed an enemy battleship. Hvordan fanden kan han overleve alt det? Shoot at your own discretion. Men skif, det er fandme i orden. Skif, ja. Det er så dejligt et sprog. Har han inden for 5 kilometer, er 6 kilometer af ham. Åh, det var en god kamp, mand. Ja, for helvede. Sådan. Du må få et eller andet... Sådan. Nå, det hjælper en lille smule.